Hej, jeg hedder Joachim, og jeg er træner og ungdomsformand i Greve Atletik. Og vi vil med den her video forsøge at vise jer lidt omkring, hvad Greve Atletik har at tilbyde. Vi har alt fra helt unge, helt ned til 4 år, og hele vejen op til 70 plus, som deltager i træningen. Jeg synes, det er sjovt at gå til atletik, fordi man har en masse gode venner, og at man får et godt fællesskab. Jeg synes, det er godt at gå til atletik, fordi man kan lære at løbe hurtigere, end man allerede kan. Vi har fokus på, at alle skal kunne være med, så uanset om du blot er her for at have det sjovt, komme i form eller faktisk gerne vinde noget med sporten, jamen så er der plads til dig. Vi har folk, som deltager til internationale stævner, og vi har unge, som blot har lyst til at komme og hygge sig med vennerne og så få en god træning. Vi har et motto, som hedder hurtigere, længere og højere, men det skal også være sjovt, og det har vi meget fokus på i Greve Atletik. Hvis du nu skulle have lyst til at deltage i en af vores træninger, så er du mere end velkommen til at kigge på følgende link. Der står information omkring træningstider, hvem du kan kontakte af trænere og meget mere. Vi ses!